Hej og velkommen til Mistyks Univers. Jeg er Mistyks. Og jeg er slaven Shine. Og vi vil snakke om serviceslaveri i dag. Det er nemlig rigtigt. Yes. Så hej Shine. Hej Miss. Du er jo serviceslave. Det er jeg i hvert fald. Hvad vil du sige om det at være serviceslave? Jamen, det betyder jo, at Miss stiller opgaver, og jeg løser dem. Og det alle slags opgaver. Det kan du ikke lige finde den her serie til mig på internettet? Kan du ikke lige støvsuge mit hus og vaske gulvet bagefter? Kan du ikke lige lave aftensmad? Ja. Mindre olie i salaten næste gang? Det er nemlig rigtigt, at det er serviceslaveri hos mig, den praktiske udgave af at være slave. Jeg oplever, at BDSM-verdenen er mest præget af fetish og kinks i forhold til slaveri, eller ja, hvad kalder man det? Underkastelse. Og det handler mere om det seksuelle. Og når en slave eller en submissive hører ordet service slave, så forbinder man det tit med, at de skal servicere mig seksuelt. Eller i virkeligheden, så er det mig, der skal servicere dem seksuelt. Men det er lidt den tanke, man har. Det er i hvert fald det, jeg oplever, når jeg får ansøgninger, at det tit er seksuelt baseret. At man ligesom er fikseret på at være serviceorgan, og man vil bruges og misbruges seksuelt. Men jeg bruger og jeg misbruger mine slaver rent praktisk. Og jeg træner slaver i servicefaget som decideret praktiske slaver. Det at være praktisk slave er ikke bare at kunne gøre ting og gøre ting for mig. Det handler jo også om takt og tone og gøre tingene på den rigtige måde og position og udseende, og man skal gøre sig umage, man skal være elegant, man skal have pli, og man skal have manerer, man skal være ren, og man skal have orden i sit tøj og rene negle. Altså, der er mange ting, som ligesom følger service, kan man kalde det. Jeg har en hel procedure, hver gang jeg skal op og besøge Miss. Og det er ligesom det hele, der skal gås igennem. Skjorterne skal stryges, og bukserne får også for det meste en tur. Skægget skal trimmes, og linjerne skal laves, øjenbrynene skal plukkes. Så børster jeg altid tænder 2 gange på dagen, fordi hvis jeg spiser morgenmad på vej, så skal jeg stadig være ren, når jeg kommer herop. Og selvfølgelig tager jeg et bad om morgenen, før jeg tager afsted, og ja, klipper neglene, og bruger creme, og renser ørerne. Det hele, det skal gås efter. Hver gang. Ja, så din ydre præsentation af dig er meget vigtig for mig. Altså, hvordan du fremstår er også vigtigt. Så det er ikke bare, at du kan komme lad og uvillig, og så gøre ting for mig. Altså, du skal være præsentabel, og du skal se ud på en bestemt måde, og du skal gøre tingene på en bestemt måde. Det er et helt projekt, hver gang jeg skal herop. Ja, det er ikke så nemt. Og der er ligesom noget protokol på en eller anden måde i det forløb. Men så træner jeg jo også decideret service-slaver, altså på slaveskole, hvor det er, vi gennemgår de forskellige facetter af servicefaget, altså at være en tjener og en butler for eksempel. Du skal kunne åbne døren og modtage gæster. Du skal kunne hælde op. Hvis jeg skal bruge dig til en fest, så skal du kunne finde ud af at organisere og varetage en fest. Jeg har også nogle projektledere på som slaver, som står for festholdelse og sådan nogle ting. Men altså, vi kører nogle ting igennem slaveskolen for eksempel. Også det med at stå og neje og gå. Og, altså, jeg har Sissis. Jeg vil rigtig gerne have en kvindelig slave. Det kommer. som skal lære at bukke og neje for mig og alle de her ting. Men det har jeg ikke endnu. Det får jeg. Ja.
Men det er jo sådan lidt nogle ting, ikke? At man har noget taktetone. Den gamle kostskole, bare i slave betegnelse, kan man sige. Ja. Altså, det er jo meget med fremtoning, hvordan man henvender sig, og i hvert fald det første modul af slaveskolen. Så man rent faktisk kan have noget held med at finde en domina, som man klinger med. Ja. Men der er jo flere moduler, hvor det hele bygger op til et klimaks. Ja. Altså, det er jo selve slaveskoledelen, men altså, når jeg så har mine faste slaver, så træner jeg dem bare løbende, så det ikke bliver så intenst. Når man er på skolen, så er det jo ligesom inddelt i moduler, nogle ting, man skal igennem. Her bliver det jo ligesom mere trænet personligt tilpasset til min livsstil, kan man sige, når det er, jeg har mine faste slaver i huset. Ja. Men ja, jeg træner serviceslaver både af mine almindelige faste slaver, og så igennem det her træningsforløb, som hedder Slaveskolen. Ja, så man kan erhverve sig nogle kompetencer til at være attraktiv som slave, hvis man rent faktisk gerne vil leve et slaveliv. Ja, altså det er igen det der med, at hvis man har et kald, og man har en lyst til at udleve sit kald som slave, så er der jo også nogle ting, som det er godt at lige at lære lidt omkring, fordi at ens fremtoning er absolut vigtig, især for kvinder, som går op i fremtoning og udseende. Når jeg er i byen med Mis, så repræsenterer jeg jo Mis, så hvis jeg ser dum ud, så ser Mis jo dum ud. Og det kan vi ikke have. Nej, du er jo den, der ligesom går foran, kan man sige. Det gør det jo ikke rigtigt, du går bagved, men du er jo mit ansigt udad til. Ja. Så hvis det er, at jeg har en upræsentabel slave rendende løs, som æder og bøvser og sidder i stolene og gør, som han har lyst til, så viser det jo også lidt, at mine evner som domina måske ikke strækker sig vidt andet end til at sætte dig på et kors og slå dig. Jeg ved det ikke. Men det kræver selvfølgelig, at det er en dynamisk relation. Men det er ikke sådan, at jeg træner dig til noget, og så du modstrider dig, og jeg så retter på dig. Nej, det er mere sådan, nu træner jeg dig til noget, og så gør man sit bedste, og så bliver man rettet på, så man gør det endnu bedre. Ja, så det er ikke sådan, at i løbet af den her træningssekvens, hvor jeg træner dig til et eller andet, altså, så er det ikke sådan, at jeg går og med pisken svingende bag nakken på dig, og hele tiden giver dig en rap over nallerne, hvis du gør noget forkert, eller lige... altså, det er fantasien igen, som bryder for meget ud i virkeligheden, fordi virkeligheden er ikke sådan. Altså, hvis jeg skulle gøre alt det der, så ville jeg da godt nok kræve lidt flere penge af det. Nu skulle jeg godt nok til at betale for det. Ej, jeg bliver faktisk tit spurgt om jeg så afstraffer, hvis man ikke opfører sig ordentligt. Og jeg har det bare sådan lidt, nej, det gør jeg ikke, fordi at hvis man ikke opfører sig ordentligt, så ryger man ud af døren. Jeg har ikke brug for den type leg, og det er jo det, som det ender i, at det er en legerelation, og det er ikke det, jeg træner op til. Jeg træner slaver, der har et kald. Så jeg kalder det rigtige slaver. Ja, præcis, og det er også... altså, det er jo rigtige slaver, men med egen fri vilje, kan man sige. Det er jo nogen, der vælger at overlade sit liv til at være slave. Og det er der ligesom lysten driver, at det er lysten til at være en slave, og lysten til at udføre opgaver for sin ypperste gudinde, og ikke for at stille sine egne seksuelle lyster. Men det er jo bare en bonus at have de kinks i den her relation, kan man sige. Så. Altså det er jo det, altså, at du så går hen og bliver belønnet med, at du så har nogle særlige kinks, for eksempel, som du gerne vil have udlevet, hvor jeg så kan stille mulighederne til rådighed for, at de her ting kommer til at ske. Så altså, mit univers er jo ligesom åben for, at alt kan lade sig gøre, så længe at jeg synes, at det er fortjent. Så det med, at jeg er efter en
konstant, det er ikke en sjov leg for mig. Nej, det holder lynhurtigt op, og så er det bare ud af døren. Så synes jeg, det er en belastning, fordi det er ikke den måde, jeg træner på. Fordi altså selvfølgelig skal det være sjovt, men det skal være sjovt på en måde, som giver mening. Man skal have lyst til at ville være en dygtig slave, for at kunne blive trænet til en serviceslave. Du kan ikke komme og få udlevet dit kink, fordi du godt kan lide at dress op i servicetøj og blive udnyttet lidt. Altså, det er slet ikke sådan, det fungerer. Jeg træner udelukkende serviceslaver, som har et kald til at være serviceslaver. I dag, da jeg kom, der var Misse hjemme, der var en besked, du skal støvsuge og vaske gulv og rydde op, og helst før jeg kommer hjem igen. Helst. Ja. Ja, vi øver os stadigvæk i at gøre tingene hurtigt og perfektionistisk. Så det er lige det der med at skulle gøre tingene hurtigt og perfektionistisk, der ligesom skal dekompolere lidt nogle gange. At perfektionistisk kan gå hen og blive lidt langsomt, men det er jo... Det hele skal jo harmonere. Det er en øvelse, det er, hele skal harmonere nemlig. Så jeg kommer ikke hjem og pisker dig, fordi at du ikke har nået at gøre tingene, som jeg har bedt dig om. Nej. Men jeg har det også sådan, når jeg skal gøre noget, så skal det også gøres ordentligt. Så nogle gange, så trækker det lidt ud. Ja. Meget. Men man får også at vide, når det ikke er gjort ordentligt. Ja. Så jeg synes da, at jeg er blevet hurtigere med tiden. Ja, altså der er lidt kommet et lille nyk opad. Ja. Så der sker lidt på den front også. Ja. Service er jo som kogt ned til, at det er praktiske opgaver gjort med manér og præsentabelt. Altså at jeg kan være stolt af det emne, som jeg har trænet. Det er ligesom målet. At træne nogen til at være så gode, at man kniver en lille tåre. Ja. Altså, at enhver person vil være stolt af at have sådan en slave. Det er nok der, hvor jeg ligger mit arbejde i, det er den der stolthed. Din egen stolthedsfølelse, og din egen selvværdsfølelse i at være slave, men også min stolthedsfølelse i, at jeg har gjort noget, jeg har gjort dig til et fantastisk slave. Og jeg har jo for eksempel trænet dig så godt, at folk kniber en lille tåre, når de ser dig. For de alle sammen gerne vil have dig. Og så bliver de så triste over, at han er ikke min. Ja. Ja, det er sket nogle gange. Så Shine er et meget værdsat aktiv. Ja. Det er jo mit lod her i livet. Det er her dit lod i livet, at være et aktiv. Hvad synes du om at være serviceslave? Det er dejligt. Da jeg startede med at have online relationer, der var det altid sådan, jeg tænkte, hvor ville det bare være godt at få nogle ordre, kommandoer og ting at gøre. Men det skulle bare lidt svært med sådan en rolle online. For det første, fordi jeg følte mig meget som en klient, men også fordi at ligesom de toppe, som jeg havde fået kontakt med, at det var tydeligt at mærke, at de havde rigtig mange jern i ilden. Så det er bare dejligt at have en rigtig relation og kunne få lov til at leve slavelivet. Jeg vil bare lige sige, at hvis man ikke rigtig kan høre, hvad du siger, så er det fordi, at Shine han ligger oppe af mit skød og bliver nuller til døde. Jeg smelter lige lidt. Ja. Det er privilegiet i at få lov til at lave interviews med mig. Men det du siger, det er, at du har været serviceslave for online-dominærer før, eller? Ja, sådan... Eller... Det var i hvert fald sådan, relationen til min eks startede.
Og før det, så har jeg jo egentlig lavet noget service, uden jeg tænkte det som service, men mere som bare ofre sin tid og prøve at gøre noget godt. For at skille sig ud. Og Så lærte hurtigt, at det var et rigtig godt træk. Og yde. Bring noget til bordet. Præcis. Bring noget til bordet. Og der kan du nemlig være et forgangsbillede for rigtig mange med slavetendenser, eller underdanige tendenser, at man er nødt til ligesom at gøre ret meget for at få lov til at bare komme i betragtning. Ja, bare for at få et svar, altså. Ja. Det kræver sin del. Ja, man bliver, som jeg har sagt før i andre afsnit, man bliver nødt til at gøre sig umage, hvis man gerne vil have en ægte og dyb relation, og ikke bare noget overfladisk, som er væk igen næste uge. Ja. Så servicefaget er ligesom din niche, kan man sige. Det er også der, hvor du tænder til dels. Altså, du har en kæmpe stor fodfetish, og så elsker du hypnose. Det er en kink. Ja, nogle gange får jeg nydelse af altså seksuel nydelse af at yde en service. Men som regel, så er det bare når man ser det smil, og hvor meget glæde man kan bringe, så smelter jeg lidt. Så kan jeg ikke lade være. Så det er simpelthen, du gør det for smilets skyld. Og med glade ansigt. Ja. Så vil der være nogen, der vil spørge, men altså, bliver du ikke udnyttet? Jeg bliver udnyttet. Bliver du ikke misbrugt? Nej, men jeg bliver brugt, og jeg bliver brugt godt. Jeg gør nytte. Jo, ja. Men det er jo det. Altså, det er jo, hvordan man vender glasset, og hvordan man ser igennem det. Jamen igen, alle relationer er forskellige, og nogen, de har bare en BDSM-relation, men altså, jeg ved, at Mis holder rigtig meget af mig, som jeg holder. Absolut. Utrolig meget af Mis. Vi har noget meget særligt, dig og mig. Og så må andre folk gøre, som de har lyst, men jeg bliver brugt, og jeg bliver brugt godt. Ja. Men det er jo det gode ved det, at du godt kan lide at blive brugt. Altså, det er jo, du gør det her, fordi du godt kan lide det. Det er jo ikke noget, jeg tvinger dig til. Det er ikke sådan, at jeg på nogen måder har hjernevasket dig. Det kunne være meget sjovt at forsøge, men jeg tror, det er helt naturligt. Jeg behøver du skal ikke. Da være velkommen til at præge mig endnu mere. Ja, det er jo det. At der er nogen, der elsker at blive præget så meget, og så er der nogen, der kommer helt frivilligt af sig selv, og ikke behøver så meget arbejde. Ja, men det er jo så lidt om at være serviceslave i Mystiks univers. Ja, så jeg vil sige tak for, at du lige tog tid til at komme og snakke lidt med mig. Selvfølgelig, jeg kommer altid, når du kalder. Og hvis du har lyst til at lære lidt mere om, hvem Mystiks er, så er du velkommen til at gå ind på hendes hjemmeside, mis-styks.dk, og der kan du lære meget mere. Og der er faktisk også et link til slaveskolen. Jeg tror, den hedder... Mystiks Slave School? Nej, den hedder... der er i hvert fald en knap inde på Mystiks hjemmeside, hvor du kan gå ind og læse omkring slaveskolen, hvis du skulle være interesseret i den. Og lige nu har vi ikke noget planlagt forløb, men jeg regner med, at der kommer noget nyt til foråret. Ja, og jeg var Slaven Shine. Og jeg er Mystiks. Tak for i dag. Tak for i dag.